Hej, jeg hedder Allan, og jeg er balletlærer på Roverskolerne. Jeg skal tale lidt om, hvad der rører mig i koreografi, og hvad der er vigtigt for mig. Vigtigt på den måde, hvad der sådan får mig til at spile øjnene op, og hvad der giver mening. Det er mange ting, der er rigtig mange ting, og koreografi er meget individuelt, men der er også noget universelt, som der også er ved mange andre ting i livet. Det første, jeg sådan lægger mærke til, det er intensiteten og energien, og den bruger man jo, den kan man bruge som noget udefrakommende, men det kan også i høj grad være en energi, som kommer indefra. Og den kan være præget af musik, den kan være, det kan være et tema, man er bundet af eller inspireret af. Det kan være en følelse, man har. Der kan være frustration, der kan være glæde, der kan være historie, som man bunder noget koreografi i. Så ser jeg meget på linjerne, og det kan være en retning. Og linjerne er jo der er linjer i rummet, men der er også linjer i kroppen, og linjerne kan være dirigerende for hvor bevægelse går hen. Og det kan være dirigerende som en puls, som trækker bevægelsen i en anden retning, end den retning, man bevæger sig i, for eksempel. Og pulsen, det er jo ens, det er hjertet, det er, men det er også følelsen, det er instinkt. Det er en tyngde og tyngdekraft, som man er forbundet med i forhold til sig selv, men også resten af jorden. Så alt det kan man bruge, når man laver koreografi, og det kan man faktisk også se, når der bliver lavet koreografi, eller når man danser på scenen. Og så meget musik. Jeg er selv inspireret rigtig meget af musik, men de seneste år har jeg også brugt, hvad skal man sige, mit eget instinkt og pulsen i mig selv, så har prøvet faktisk at lege med ikke at lave musik på som det første, men lave en men lave bevægelse som et udgangspunkt, og så kunne man og så har jeg ikke der musikken på, og så må de to ting prøve at finde sammen, som to mennesker også gør samtidig. Så det er mit bud, og jeg håber, I kan bruge det til lidt. Mange tak, og godt arbejde. Hej.